Ja, og hvor er jeg egentlig der? Hej hej. Det der med at tage på kursus og konferencer og sådan noget, det er jo blevet vældig populært. Og det handler altså ikke bare om at blive dygtigere og klogere og mere kvalificeret. Nix, det handler også om sex og sidespring. Her kysser kontorchef Hansen sin kone farvel. Kontorchefen skal nemlig på kursus. Og her låser chefsekretær frøken Ulla sin hoveddør. Hun skal nemlig også på kursus. Det er et hårdt kursus med meget indlæring. Og da første kursusdag er til ende, er både kontorchef Hansen og frøken Ulla trætte og trænger til almindeligt socialt samvær. Det er så hyggeligt på kurserne, fordi man også oplever andre sider af sig selv. Men der er jo atter en dag i morgen, så sengetiden skal passes. Men i kampens hede kan det være svært at huske sit værelsesnummer. Men det gør ikke så meget. Det sociale samvær kan jo fortsætte, også i fritiden. Kontorchef Hansen er meget træt, da han vender hjem. Det har været et hårdt kursus. Og frøken Ulla, ja, i virkeligheden er hun slet ikke frøken, men frue. Og hun er slet ikke spor træt, tværtimod. En erfaring rigere og med stor appetit på livet, kaster hun sig ud i nye eventyr.